Velkommen til Kristeligt Dagblads podcastserie om Søren Kierkegaard, der vil være fyldt 200 år i år. I serien sætter vi fokus på forskellige sider af nationalfilosofen og hans betydning. I dette program skal det handle om sjælesørgeren Søren Kierkegaard. Præst og forfatter til bogen At leve med Kierkegaard, Sørine Gotfredsen. Kierkegaard er berømt for at være et menneske, der allerede inden, disciplinen psykologi blev opfundet, der havde Kierkegaard en fantastisk indføling med og forståelse for betydningen af at analysere det menneskelige sind. Det er noget, der kan virke som selvfølge for os i dag, fordi vi er så meget vokset op i terapiens og psykologiens tidsalder. Men på Kierkegaards tid, der var det ikke normalt, at man sådan granskede det menneskelige sind for at finde sammenhænge og analyser af, hvorfor vi gør, som vi gør. Og har det, som vi har det. Og der var Kierkegaard meget, meget tidligt ude med først og fremmest sin detaljerede forklaring af, hvorfor det er så svært at leve. Hvorfor er det så svært grundlæggende at være et menneske sat på jorden, der skal finde balancen og finde mening med livet, og også gerne finde en glæde ved at være her. Og så er det Kierkegaard, han siger, grundlæggende er det sådan, at et hvert menneske har fortvivlelse i sig. Vi kan ikke undgå at rumme fortvivlelse, fordi vi lever med den her besynderlige vidsthed om, at vi er sat på denne jord, og vi ved, at vi skal forlade den, og vi kan muligvis også forholde os til begrebet evighed. Hele det spændingsfelt, vi er sat i der, hvor vi skal prøve at finde mening med at være her og nu på stedet. Det er så svært, siger han, at det er helt uundgåeligt, at du fortvivler indeni. Og spørgsmålet er så, om du vil erkende, at du er fortvivlet. Og så analyserer han frem og tilbage, hvordan vi på alle mulige måder prøver at undslippe den her følelse af fortvivlelse, kalde det noget andet, insistere på selv at sige, jeg er sådan og sådan, eller helt fortvivler på den måde, som man bliver passiv og opgivende. Så han har alle mulige grader og arter af fortvivlelse, som han analyserer. Og det er et udgangspunkt for at kunne forstå, hvad Kierkegaard vil med os, at vi skal forstå, hvor svært udgangspunktet er. Så han beskriver menneskets psykologiske og eksistentielle grundvilkår. Ja. Viser han også, hvordan vi skal komme videre fra den situation, når først vi har erkendt den? Altså det helt primære for ham er, at vi skal ikke prøve at lade som om, at vi ikke er fortvivlet. Vi er nødt til at erkende, hvor svært det er. Den, der ikke vil erkende, hvor svært det er at være menneske, vil sådan set stå stille hele livet. Det kan godt være, at man får et behageligt og sådan på overfladen sorgløst liv, hvor man egentlig synes, at tingene fungerer meget godt. Men for det første, siger Kierkegaard, så vil du ikke kunne være i bevægelse, og du vil få det meget svært, hvis krisen rammer dig. Og for det andet, som er så vigtigt med Kierkegaard altid at holde fast i, du vil blive dårligere til at give til andre mennesker, fordi du ikke ved, hvem du selv er. Så det første, det er at erkende den fortvivlelse og erkende, hvor svært det er at være menneske. Og så skal vi selvfølgelig bruge det. Så skal vi bruge de her erfaringer med at fortvivle, måske af en uforklarlig årsag, man ikke helt kan sætte fingeren på, bare mærke den bundløse modløshed ved at være her, for eksempel, eller desperationen ved, at man ikke kan realisere det, man gerne vil, angsten for, at andre mennesker ikke holder nok af en. Alle de her tvivlsspørgsmål og usikkerheder indeni, som alle mennesker kender til, dem skal man bruge, man skal tage dem til sig, prøve at forstå dem. Hvorfor reagerer jeg, som jeg gør? Hvad er det, der sker med mig, når de her ting opstår? Og så på den måde prøve at komme videre fra det, i stedet for, som Kierkegaard garanteret ville kritisere en del af os for at gøre i dag, i stedet for at prøve at pakke det væk og lade som om det ikke er der, eller måske tage nogle piller, så det forsvinder. Altså det hele taget virkelig lade fortvivlelsen komme til ord og lære den at kende. Vi skal tage fortvivlelsen til at dykke ned i den, men hvorfor? Fordi ellers så kommer vi til at leve det her, så kan vi risikere at komme til at leve det her meget overfladiske liv, hvor vi for det første, som sagt, måske vil være meget mere skrøbelige, end vi behøver at være, når vi så får modgang. Og for det andet bliver vi simpelthen ringere til at være sammen som mennesker og passe på hinanden og forstå hinanden. Den, der ikke forstår sine egne krænkelkroge indeni, kan man sige, er jo dårligere stillet, når man skal forstå de andres krænkelkroge. Og det er jo meget sådan, vi kan passe på hinanden. Det er jo ved at have den indlevelse og den indsigt, der gør, at jeg kan forstå, hvordan du har det, når du er ked af det. Fordi jeg har erfaret, hvordan det selv er at være ked af det, og jeg har ikke flygtet fra det. Jeg har prøvet at tage det til mig og acceptere, at det er en del af livet. Og derfor så kan jeg også bedre hjælpe dig, når det rammer dig. Har du selv brugt nogle af de her indsigter, du har fået gennem Kierkegaard? Har du brugt ham som psykolog eller trøster? Ja, altså det er sådan, hvis man bliver fanget ind af Kierkegaards tiltale, som jeg i den grad er blevet, så kan man slet ikke undgå at bruge ham som psykolog og trøster, fordi en ting er, at han er lidt nådesløs på den måde, at han vil tvinge os til at erkende de her svære ting, og ikke lade os slippe over gæder af lavest. Noget andet er jo, at han vil jo gøre det, fordi han vil noget med os. Det er fordi, vi skal opbygges, det er fordi, vi skal gøre stærkere, det er fordi, vi skal måske endda gøre os gladere. Han vil jo gerne have, at mennesket får så meget ud af livet som muligt, og så vil Kierkegaard gerne have i sidste ende, det er jo altid hans endemål, at man forholder sig til Gud. Det er jo altid den store mål i horisonten, han arbejder efter. Men på vejen derhen til, der er et langt stykke vej, hvor man kan følges med Kierkegaard
uden at måske at føle sig specielt troende eller interesseret i kristendom, men få hans tiltale, både i forhold til at erkende, hvor svært det er, og så også den næste skridt med ham, at han selvfølgelig vil opbygge en til at blive et stærkere menneske. Har du et eksempel fra dit eget liv? Altså nu har jeg udgivet den her bog, der jo blandt andet handler om, at jeg havde en periode i mit liv, hvor jeg var meget forelsket i en mand, som ikke for alvor ville have mig, og som også endte med ikke at ville have mig. Så det er sådan en klassisk ulykkelig kærlighedshistorie, kan man sige. Og i den fase, hvor man kommer igennem så mange tilstande af modløshed og opgivenhed, og den ene dag er man jublende glad, og alt tror alt lykkes, næste dag falder det hele på jorden igen. I sådan en fase, hvor man kommer så mange yderpunkter igennem, der er Kierkegaard en helt unik stemme at have hos sig, både fordi han forstår det hele, han forstår alle de der ting, steder man er, og så fordi han jo siger til dig, ja, du er meget ulykkelig lige nu, og nej, du fik ikke dit ønske opfyldt, og det lykkes ikke, som du gerne vil, men du skal bare vide, at livet og din opgave på jorden, og hele den utrolige mirakel, at du er her overhovedet, hele den virkelighed, du er i, er meget, meget større end din lille opfattelse af, hvad der skal gøre dig lykkelig, eller hvad der er meningen med det hele. Kierkegaard, han vil meget gerne på den ene side hjælpe mennesket til at forstå sig selv, men også hjælpe mennesket til at træde ud af sig selv. Fordi han siger, at hvis du kun klamrer dig til din egen lille forestilling om, hvad livet handler om, og hvad der gør dig lykkelig, og det hele taget, hvad du ønsker dig, altså dine egne jordiske længsler, som han taler om, som kan blive så stor en besættelse for den enkelte, at man sådan set ikke kan se andet. Hvis du kun klamrer dig til det, så vil dit liv blive mindre og mindre, mere og mere indadvendt, indadskuende, selvkredsende, destruktivt, måske endda i sidste ende dæmonisk, som jo er den her kategori, Kierkegaard han også arbejder med, hvor mennesket virkelig er i færd med at blive fortabt, fordi det lukker sig så meget om sig selv, insisterer så meget selv på at definere alt i verden, også sig selv som væsen, at der sådan set ikke kommer ilt til udefra, kan man sige. Kierkegaard han vil have dig til, når du kender dig selv, at du er i gang med at lære dig selv at kende, også at kunne træde ud af dig selv og sige, der er noget meget, meget større på spil i det her liv, end lige mine øjeblikkelige ønsker om, hvad det hele handler om. Kierkegaard vil jo ikke forsage de gode ting i livet. Han vil have os til at nå frem til dem på den rigtige måde. Mm-hmm. Det er vejen, der er vigtig. Ja, det er vejen, der er vigtig. Og det han jo er så bange for, det er, at mennesket i sin frembusen og i sin måske lidt ukontrollerede ønske om at blive lykkelig her nu, ikke? Få det hele nu. Det er jeg drømt om, det skal være her nu. I den bevægelse frem, kan man sige, der siger Kierkegaard, pas du på, fordi mennesket er for det første ikke altid selv bevidst om, hvad der er det bedste for det, og for det andet så er mennesket grundlæggende et selvisk væsen. Og hvis det kaster sig ud i livet for at få det gerne vil have, i den fuldstændig spontane, umiddelbare, næsten barnlige tilstand, kan man sige, så vil det for det første sikkert få skrabet nogle ting til sig, det ikke har gennemtænkt, og for det andet, så vil det på sin færd komme til at udvise så store selviske, selvoptagede træk, at det glemmer alle de andre hensyn i livet. Så hele den, altså hvis mennesket på den barnlige måde, og den sådan spontant, umiddelbare, jeg vil have måde, kaster sig ud i livet, så siger Kierkegaard, så vil det følge alt for meget destruktivt med. Derfor er du nødt til først, som sagt, lære dit eget indre og nogenlunde at kende, og så få den her bevidsthed om, at det, som du ønsker dig, alt det, som verden har af gode ting at byde på, det er i sidste ende, eller rettere i første ende, noget, du er blevet givet udefra. Og det er selvfølgelig, at den religiøse ting kommer ind i det, at Kierkegaard, han vil jo have, at mennesket skal se sig selv i lyset af det allerede får. Og ikke kun i lyset af det vi gerne vil have nu, men det, som det allerede har fået, og dybest set hviler i, som i Kierkegaards verden selvfølgelig er, at vi er skabt af Gud, og at kærligheden er givet til os fra Gud. Hvis vi lidt bedre kunne hvile i den bevidsthed, og dermed den taknemmelighed for, at du allerede har fået så meget, og hele tiden får, i stedet for at være fokuseret på alt det, du mangler, alt det, du ikke fik, alt det, du blev skuffet over, alt det, du gerne vil have i morgen, så vil man fare frem i livet, ifølge Kierkegaard, med en større etisk bevidsthed, det vil sige en større bevidsthed om, hvordan man også skal flytte sig for andre, og være til stede for andre, og måske nogle gange udvise lidt ydmyghed, frem for at være det der barn, der hele tiden træder frem for at ville have mere. Og det sjove er, at jeg tror, at Kierkegaard ville sige, hvis han var her i dag, mange af de ting, vi kalder ved positive ord. Altså vi siger, at det er godt at være spontan, det er godt at gribe nuet, det er godt at være til stede intensivt i verden osv. Det vil Kierkegaard sige, det er du sådan set ret i, men I glemmer at gå hele den anden bevægelse. Så det I gør i dag, det er at tage nogle kræfter i mennesket og nogle egenskaber ved mennesket og give det et positivt navn og sige, det er det mening med os, det er et smukt træk ved os. Hvorimod Kierkegaard vil sige, det er kun et smukt træk ved dig, hvis du er bevidst om, at du gør det, og at du
tager hele den der bevægelse med, hvor du også husker taknemmeligheden og ydmygheden ved overhovedet at være sat her. Hvis ikke du har den bevægelse med, så er alle de der spontane, udfarende kræfter, så de dybest set selviske og mere barnlige end godt er. Og det er det vigtigste for dig, du har taget med fra læsningen af Kierkegaard? Det er i hvert fald noget af det, der er meget vigtigt, fordi at jeg opdagede jo også i min egen historie her, hvor jeg bare blev så ulykkelig. Først blev meget lykkelig, og så ulykkelig, som så mange mennesker har prøvet. Der oplevede jeg jo også, og måtte erkende nogle af alle de her urimelige træk i mig selv. Altså både hvis man føler en stor kærlighed til et menneske, og man ikke synes, den bliver gengældt, som man gerne vil have det, så har vi jo en tendens til at gøre den her relation til et regnskab, der skal gå op. Sådan en handel, hvor man gerne vil have, at jeg giver meget, så vil jeg også have meget. Der skal være en balance i det her, så det her kærlighedsforhold, det giver mening. Og det er helt naturligt for os at tænke på den måde, og det kan man næsten ikke undgå. Men der siger Kierkegaard jo, at især med begrebet kærlighed, som jo også er så et vigtigt begreb for ham, der skal du ikke stirre dig blind på, hvad du gerne vil have tilbage. Du skal jo først og fremmest være fokuseret på, hvad du skal give, og være fokuseret på, om du overhovedet er i stand til at elske, og helst elske uselvisk. Hvis du begynder at lave det til sådan et regnestykke, hvor du får det til at gå op og have det tilbage, du giver, så er der ikke tale om ægte kærlighed mere. Og jeg tror, hvis man i sådan nogle situationer, hvor man har mange følelser på spil i sit liv, gik ind og analyserede, eller prøvede at forstå, hvorfor er det, jeg gør, som jeg gør? Gør jeg det her for hans skyld? Gør jeg det for min egen skyld? Hvad er egentlig min motivation i det her? Er kærligheden ren i det her? Kan kærligheden være ren? Alle de spørgsmål, Kierkegaard tvinger dig selv til at stille, fordi han grundlæggende har sagt, du skal huske, du er fortvivlet, derfor vil du også nogle gange opføre dig irrationelt og meget egoistisk og selvoptaget bare for at overleve. Og du skal også huske, at du rummer en stor egoisme og en stor selviskhed i dig, som styrer dig langt mere, end du er klar over, hvis du ikke virkelig prøver at tiltale dig selv som det menneske, der har en masse dystre sider. Kierkegaard vil have os til at forstå de dystre sider. Og hvis vi ikke er bevidst om dem, så kan vi heller ikke kontrollere dem. Og det, som man oplever, eller det, som jeg oplevede, det var, at når man bliver svigtet, eller såret, eller ulykkelig på forskellige vis, så er der altså mange af de der dystre sider, der træder frem, fordi at man har behov for at overleve, man har et behov for at skabe en eller anden form for retfærdighedsfølelse i det, der er foregået, eller overbevise sig selv om, at man egentlig har lov til at være så selvoptaget, som man bliver. Ulykkelig kærlighed er jo i høj grad også et spørgsmål om, at man bliver meget selvoptaget, meget fokuseret på sine egne følelser, meget fokuseret på sin egen lille lykke. Og i det tilfælde, der er Kierkegaard altså den eminente stemme, der går ind for det første at forklare dig, hvad kærlighed egentlig burde være, og for det andet bliver ved med at sige, husk nu, at lige nu er du altså ved at snuble i din egen selviskhed, din egen navlepillerighed. Kierkegaard, han tilbyder en svær trøst, men en dybere trøst. Sådan kan man godt sige det, altså fordi det er jo, Kierkegaard er jo alt andet end overfladisk. Det er jo ikke sådan noget med, sådan som vi trøster i dag, det er jo typisk været sådan noget med, du er god nok som du er, og du har krav på mere, og du har fortjent meget bedre og alt det der. Det er sådan vores måde at trøste på, fordi det er den lette, gratis, overfladiske trøst, som mange mennesker ynder at give hinanden, fordi så bliver man ikke uvenner, og man synes, nu har man trøstet, men man har dybest set ikke gjort andet end at stryge det andet menneske med hårene, kan man sige vel. Den form for trøst er ikke Kierkegaards kop te, fordi hvis du trøster på den måde, så vil du egentlig bare være med til at nære det selvbedrag, det andet menneske lever af. Så du er nødt til, på Kierkegaards måde, som du siger, at gå den hårde vej først. Hvis ikke du er indstillet på at få det andet menneske til at erkende, hvad det står midt i, hvad det måske har gjort sig til slave af, og hvilke kræfter i personen selv, der har fået for stort spil og så videre, så kan du ikke nå frem til den dybere trøst, og det er den, du er inde på. Kierkegaards trøst starter med den hårde erkendelse, men ender i mine øjne også i en trøst, der er langt større, langt mere livsvarende, og langt klogere, langt mere selverkendende, end den trøst, vi mennesker sådan i det overfladiske gode intention har der med at give hinanden. Fordi Kierkegaards trøst er jo en trøst, der vil placere mennesket i en sammenhæng, hvor det til stadighed kan næres af meget mere end sig selv. Det er jo ikke et spørgsmål om at bare overvinde denne ene sorg eller denne ene skuffelse. Det er et spørgsmål om i sit liv generelt og hele tiden at være bevidst om, hvor meget der er her på jorden at være taknemmelig for, hvor meget jeg allerede får, og hvor meget jeg skal give. Det er også det. Men så jo mere man kredser om sig selv og sidder og dyrker sin ulykke, jo mindre er man bevendt for andre mennesker. Og hele den her opgave, vi har med at være til stede for hinanden, dybest set, og jeg elsker hinanden, som kristendom påbyder, men også bare at lette vejen for hinanden i verden, ikke? Den bliver man godt nok dårlig til, hvis man er så, hvad kan man sige, ensidigt optaget, hvordan man selv har det, og hvad man selv savner, hvad man selv længes efter. Så det er både
trøsten, du har så meget, kig nu på det, i stedet for at fokusere på det, du ikke har. Og også dette med, du har ikke lov til at sidde og klynke over dig selv, fordi der er noget, du skal udrette. Du er meget vigtigere end det menneske, der sidder derovre i hjørnet og lider af selvynk. Du er meget vigtigere, for du har så meget, du skal for andre menneskers skyld. Så det er både en blanding af, at man bliver forstået og taget i hånden, men man får også det der skub videre i verden, der siger, kan du så komme videre? Kristeligt Dagblads dækning af 200-året for Søren Kierkegaard slutter ikke her. Podcastserien fortsætter, og du kan læse meget mere om den danske nationalfilosof på k.dk/Kierkegaard.